Kan I få jeres hjerner til at svinge i samme takt? Kan I få den samme fornemmelse for tid og tempo rundt om bordet, så ligger følelsen af sejr og forløsning lige for næsen af jer, når I sætter jer til at spille The Mind. The Mind tager 10 sekunder at forklare og komme i gang med. I sidder hver med kort på hånden, som er nummereret fra 1 til 100. I skal lægge dem ned på bordet i rigtig rækkefølge. I må bare ikke tale sammen. Jo bedre I bliver, des flere kort får I på hånden. Det er præcis så simpelt, som det lyder. Det overraskende er, hvor grebet man bliver af at kunne læse og forstå hinandens hjerner og kroppens signaler. Så selvom spillet lige er udkommet, tøver vi ikke med at spå det i en gylden fremtid som klassiker.